Velkommen. Jeg vil her kort fortælle, hvad vi i Lund Engineering beskæftiger os med. Vi leverer professionelle løsninger inden for 2D og 3D, konstruktion og tegning, produktudvikling og optimering, maskinkonstruktioner, stålkonstruktioner, prototyper. Vi hjælper med at designe prototyper, vi hjælper med at udvikle dem og gøre dem klar til produktion. Vi kan printe alle modeller ud i 3D på vores printer. Mit navn er Benny Lund. Jeg er ejer af Lund Engineering, der er centralt placeret i Danmark, nemlig i Vejle. Jeg har 20 års erfaring inden for 2D og 3D konstruktion og udvikling. 13 års erfaring inden for engineering-delen. Vi startede virksomheden for 4 år siden. Der fik mange henvendelser udelukkende på tegning- og konstruktionsopgaver i 2D og 3D. I Lund Engineering der er vi et team, som består af smede, maskinarbejdere, designere og udviklere, så vi kan løse alle opgaver inden for stål, aluminium og plast. Vi henvender os til mindre virksomheder, til nystartede virksomheder samt iværksættere. Vi går ikke på kompromis med kvaliteten. Det er også derfor, vi får flere og flere kunder, som kommer igen og igen.